Kontrol af fjernlys. Vi går ind og trykker på vores menu. Vi finder lys og lygter. Sikrer os, den lige står på manuel. Normalt vi står den over på auto, men manuel lys på her. Så skal vi med vores blinkerarm her skubbe den fremad. Man kan rent faktisk se her på toppen, at man skal kunne skubbe den fremad. Så det gør man her, når man holder. Så skubber man lige fremad, så man nu også gør under kørslen. Skubber den fremad. Så vil der komme et blå kontrollampe, så vi ser, at der er fjernlys på. Og vi kan lige prøve at slukke den. Og så vil den samtidig, vi slukker den ved at trække den tilbage. Så den slukker, sætter den til, slukker og sætter den til. Så ved vi, at det virker, kontrollampen. Vi går ud fysisk, ud foran bilen og tjekker, at vi har fjernlys på. Og fjernlyset, det er de nederste, det vil sige, det er den, der sidder der, og den, der sidder der. Det er samme sted som vores nærlys. Det øverste, der blinker, det er vores positionslys.